Hej og velkommen til endnu en video fra Silkeborg Caravan Center. Jeg har en Autostar her bag ved mig, som jeg simpelthen bare har glædet mig til at vise jer frem. Det her det er et restparti, vi har købt hjem. Der er 2 biler til en helt exceptionelt favorabel pris. Det er en Privilege 40, som er taget hjem med noget rigtig lækkert udstyr. Og nu vender jeg lige kameraet rundt, så bliver det lige sådan en lille håndholdt rundvisning af hele autocamperen. Hvis vi starter herhen i forenden, så kan man se de her fænomenale lækre LED-lygter, som den er bestilt hjem med. Det giver selvfølgelig et helt klar view, når det er, man kører om natten, og en lidt mere indrammet og klar i forhold til de her almindelige pærer, som man nu engang kan købe den med. Bilen den er taget hjem med en 180 hestes motor, så det vil sige den største motor, man kan få til sådan en bil her. Den har 8-trins automatgearkasse, så det er jo blevet en ren fryd bare at cruise igennem Europa i sådan en bil som den her. Hvis vi kigger hen bagpå, så er den forberedt til cykelholder, så det vil være forholdsvis nemt lige at sætte en på der. Det kan jo enten være med hejs eller ikke med hejs, og det kan man jo selv vælge. Den er faktisk forholdsvis lav, så det vil egentlig godt kunne lade sig gøre at sætte en på uden hejs, hvis det er. Herinde i bagagerummet, jamen rigtig god plads. Fin højde faktisk også, hvis man nu vil have cyklerne herinde. Det kan også godt lade sig gøre. Al teknikken er placeret her i bagenden på Autostaren, så det er forholdsvis nemt at komme til. Kigger vi hernede, der er jo selvfølgelig en lampe, som man kan kigge sig omkring. Der er 12 volts udtag og 230 volt, hvis man har stukket kabel i, eller man selvfølgelig får bygget en inverter ind i den. Her ved siden af, der er der faktisk sådan en lille rum, og jeg tror, det er til en ekstra toiletkassette, så hvis det er, man har behov for en ekstra toiletkassette, så er der simpelthen plads herinde bagved. Alufælge med helårsdæk er også en del af pakken i Autostaren her. Kigger vi indenfor, super fed sædegruppe, læderstue, face to face, selvfølgelig med et klapbord, som man kan tippe fra den ene eller den anden side. Hen i cockpittet, den velkendte Pioneer navigationssystem med bakkamera. Den er med CarPlay eller Android Auto, så det er sådan en rimelig standard opsætning. Stor panoramarude, masser af lysindfald, rigtig fede detaljer. Og kigger vi rundt, fint med indirekte belysning. Sæderne på hver sin side kan selvfølgelig laves om til, der ligger simpelthen et sæde nede under hylden, som man lige tipper op, og så har man altså passagererne med i kørselsretningen, som den lige er bygget op her. Men som sagt, masser af fin lys herhenne, og det her læder, det gør altså bare, at den ser mega eksklusiv ud. Kigger vi herhen på siden, så er der jo det store slimkøleskab, fin betjeningspanel, der er ekstra stik, kan I se deroppe, og plads til tv'et, et udtræk, der er lige til den. Der kan nok stå en 22-24 tommer, vil jeg tro. Henne i køkkenet, godt med plads i skufferne. Bestikskuffe er der dernede. Og meget vigtigt, plads til 4 flasker Chateauneuf de Pape. Det er jo en fransk autocamper, vi kan kigge på her. Henne i køkkenet, 2 gasblus. Det er jo præcis, hvad man har behov for i sådan en camper som den her. Så kommer vi ind i soveværelset. Fin. Den har en special hynde. Det er simpelthen de bedste hynder, man kan tilkøbe. Det er også en del af de pakker, der er med. Eller en af de ting, der er med i pakken. Så de bedste hynder, man kan få fra Autostar. Fin med belysning. Over i hjørnet kan I lige skimte, der er også USB-stikker. Der er der altså i hver sin side. Fin maglægning til briller osv. Der er sådan en lille hylde nede under. Og ellers så man lige kan sætte sig op og læse en bog, hvis det er. Små skab. Over i hjørnet lige det, man kan kalde det klædeskab. Det er sådan det der er i de her autocamper. Det er lidt begrænset med pladsdelen her. Forberedt til tv her også, så du kan have 2 tv med. Og den har den sidste nye, lige prøve at aktivere den her, den sidste nye panel i forhold til styring af hele autocamperen med klima det ene og klima det andet. Du kan logge dig på Bluetooth og så videre, hvis man gerne vil styre den fra sin telefon. Bruskabinen, simpelthen også bare super lækkert. Der er en stor tagluse, og der er masser af sug på den. Der er det her blå belysning, og det er altså sådan lidt det, der går igen. Det er jo selvfølgelig en indirekte belysning, som giver lidt hygge, men det er også sådan lidt natbelysning. Nu kommer vi lige herned til trinene. Der er simpelthen små lysdioder, så skal man op om natten, så kan man simpelthen nemmere komme ud, uden at skal til at tænde op for alt lyset inde i camperen. Inde ved toiletdelen her, den kan man lige åbne op, og det er selvfølgelig også praktisk, når det er,
at man skal ind og sove, så vil man bare kunne lukke døren i princippet her. Og så lukker man i, og så er der egentlig stænget, uden at skal til at blinde helt af for afdelingen udenfor. Og det går jo fint spændt med brugskabinen, og så har man også et lille omklædningsrum, hvis man synes det. Men alt i alt en 7,40 meter camper, 180 heste, 8-trins automatgearkasse. Og hvad kan sådan en her så løbe op i? Og så skal vi have svisken på disken, eller prisen på risen, som man siger. Den her, den sparer du 155.000 kroner på. Normal pris 1.005.000 kroner. Den her, den kan du købe for 849,9. Du hørte rigtigt, 849,9 for en 7,40 meter delintegreret biler med automatgear, stor motor, 180 hestekræfter, LED-lygter, læderstue. Den er simpelthen bare for fed. Jeg håber snart vi ses. Skynd dig, jeg har 2 styks. Ha' det godt, til vi ses igen. Hej.